igual, mas escuta. Pois que vi com certeza, sei, deve ser isso. Nu skal du betragte det her som et eksempel. Det er ikke nødvendigvis sådan her, vi kommer til at gøre. Altså med et stykke træ, jo. Vi skal nok have fundet noget, der er mere passende til. Så lægges den ind på kanten heroppe. Og det er vi tilpas med. Er du det, Henrik? Ja, det er fint. Så tager du den. Trækker du den bag, jo ikke? Ja. Sådan. Godt. Og så kan jeg tage der. Så lægger den der. Efter vi har afmonteret taget på stationen her, hvor vi derefter gav det lavstødsmulige af transformer. Efter vi er ind til støvsugen, skal vi til at have monteret taget igen på stationen. Så vi, eller jeg, løfter taget stille og roligt op, og vi ruller den tilbage. Og så kan Henrik hjælpe med at se, når den er på plads herom. Hold, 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 hold. Det var for langt. Hvor er vi hen, Henrik? Prøv lige at skubbe lidt hen mod mig. Så kører du lige inden fremad hen. Og så tager vi ned. Så skal vi bare lige have den lagt på plads her. Sæt den fast på. Den er, hvor den skal være. Så skal vi lige have. Når vi sætter bolden i igen. Godt. Så har vi sat bolden på igen og taget den på plads. Så vi tager jordforbindelsen af igen. Sådan. Så opgave.